her video om, hvordan man skifter reservedele på en flagpot, og hvilke reservedele man kan få. Her i toppen, der sidder der jo den her kugle. Bare en ganske almindelig mønsterkande. Den og den her lille topskive, hvor logoet er i. De to dele kan man købe sammen. Så hvis nu man er så uheldig at have væltet sin lampe og have ridset det, eller har mistet det i en flytning, eller hvad ved jeg, et eller andet, så kan de simpelthen købes de der. Ja, så kommer vi herind. Så kan vi lige løsne den her. Så er der selve bærestativet. Den kan man simpelthen også købe som en reservedel. Og det er jo igen, hvis man har væltet den, og den er blevet bøjet, eller ja, hvis man har været lidt vild i en flytning. Den er ekstra. Så kan man købe fatningen hernede i. Den kan man også købe. Det vil måske være typisk, hvis det er en gammel lampe, hvor fatningen simpelthen er smeltet, fordi det har været for varmt. Så kan man skifte den ud til en porcelænsfatning i stedet for. Det er sådan lidt mere omstændigt at skifte det ud. Så enten så selvfølgelig, hvis man har gjort det selv, så kan man selv gøre det. Eller så tage den ned til en elektriker, så kan de hurtigt gøre det for jer. Så ja, det var de dele. Bærestativ, kugle og topskive. Dem kan man købe som reservedele. Husk at følge med til flere inspirationsvideoer og hvordan I gør forskellige ting. Husk at subscribe her og følg vores nyhedsbreve. Følg med i, hvad der er af inspirationer og gode tilbud osv. Tilmeld jer vores kundeklub, og så kan I få en masse viden og inspiration til alt omkring lys. Vi ses.